Velkommen til Barahinias. Det er her, vi skal bruge de næste par dage. I morgen, der skal vi på en virkelig fed ATV-tur ud til noget, der hedder Le Cois Marahenses eller sådan noget. Det glæder vi os rigtig meget til. Men inden det, så må vi desværre fortælle lidt dårlige nyheder fra dagen i dag. Dagen er startet tidligt ud med første fly, der lettede lige lidt i 6 fra Salvador. Og det fly, det gik egentlig helt som det skulle. Og vi kom godt frem til næste by og havde omkring 2 timer i lufthavnen der, inden vi så skulle med næste fly. Og det fly, det gik egentlig også meget godt. Udover at da vi så lander i lufthavnen, der kan vi se, at vi kun har omkring 20 minutter for at boarding til vores tredje fly, det så lukker. Og af en eller anden grund, så er det bare vildt lang tid for os at komme ud af det her fly. Og da vi så endelig kommer ud, finder vi så ud af, at vi skal med nogle busser for at komme hen til lufthavnen. Og der sidder vi jo bare og tripper og venter, fordi vi kan se, at tiden den bare flyver afsted. Vi startede med at have 20 minutter, så var der et kvarter, så 10 minutter. Og da vi endelig kommer ind i lufthavnen, jamen det er faktisk samme minut, som boarding den lukker. Så vi spænder bare hen til den gate, og der står der sådan en receptionist og spørger, om vi skal til São Luís. Og vi spænder jo bare derhen og siger, ja. Og vi er jo sådan nogle af de sidste, der så kommer på det her fly. Og vi kommer ind for sat, og helt tilfældigt, så sidder der skråt over for os 2 danskere, der også er ude at rejse her i Brasilien, som vi lige får snakket lidt med, alle steder. Vi kommer så frem til São Luís, og står så og venter på vores tasker. Men fordi at flyet, vi var med før, først lige var landet, så kom vores tasker ikke med. Og der faldt humøret godt nok meget. Vi skulle skrive under på lidt papir og give nogle oplysninger omkring vores tasker. Og så fik vi så at vide, at vi ville få dem i morgen, hen sidst på eftermiddagen. Og det var så også lidt udfordrende, fordi vi kom til den her anden by, der ligger omkring 4 timer væk fra São Luís, hvor vi landede. Men de sagde, at de ville sende dem til hotellet. Så vi håber, vi får dem en gang i morgen, når vi kommer hjem fra den her tur. Og da vi så endelig kom her til byen efter en 4 timers bustur, så tænkte vi, at så tog vi bare lige en Uber hen til vores hotel. Men fordi byen er så lille, så var der ikke nogen Uber. Og klokken var jo lidt over 12 på det tidspunkt. Så vi endte med at gå hen til vores hotel. Heldigvis så var der kun omkring 2,5 kilometer. Men det var ikke lige det fedeste at gå der midt om natten, og det regnede oven i købet. Så nu har vi lige været i bad, og nu klokken, lige lidt over 1. Og vi skal snart tage i seng, og så skal vi ellers tidligt op i morgen. Godmorgen efter en hård dag i går. Vi fik nogle timer søvn, og nu er klar til at komme ud på tur i dag. Pause her med hele squattet bag os. Der er lige muligheden for at stoppe her. Hold lidt pause. Det har været sindssygt sjovt indtil videre. Vi har også valgt at tage vores sko af, fordi de var allerede våde, og så er det sådan, så kan man lige så godt bare tage. Så alt godt herfra.
Jeppes tur til at køre. Nu er vi kommet hjem efter en sindssygt sjov dag ude i de her laguner. Det var så sjovt at køre på de her ATV'er. Da vi kørte ude langs havet, det var så smukt. Det var en helt utrolig god dag efter dagen vi havde i går. Ja, bestemt. Det var mega fedt at prøve. Der kom lige et lille barn op i en igen, der på de der ATV'er. Og så kommer vi jo hjem, og så kan vi se, at vores tasker, de er kommet. Så det lykkes. De kom i dag. Så den her dag, den har jo bare været fantastisk. Altså, det er det største skift fra dag til dag. Altså, den værste dag i går, og den bedste dag i dag. I hvert fald en af de bedste. Mega fedt. Og i morgen der rejser vi herfra, og så skal vi mod Manaus og ind i Amazonasjunglen. Ciao, ciao.